God, could you imagine? Smerten der. Frøken med hende. Nej, jeg kan nok kæft i går. Ej, det går så røgnet. Altså, han filmer det her. Filmer det i morgen. Så er det værd som mand. Jeg kan blive impotent. Ja, så kom med. Jo, hiv den frem. Jo, vi skal Hiv den. Hej, hiv den. Kom nu, pege, bold, punkt. Pik, punkt, eller bollen, eller vort. Også den anden. Hagen eller vorten. Hey. Eller vil jeg spille over der? Kom over. Nej, det er ikke tvingende. Du skal sige, at du ikke gider. Hey. Hello. Jeg må lige tænder. Du mangler næsen. Næsen til på panden. Jeg begynder at græde nu. Hvad mangler du? Panden. Panden. Nu skal underlæbe. Næsen. Underlæbe. Underlæbe. Nej, jeg vil ikke mere. Jeg føler mig i stedet lige nu. Hold her, Du mangler panden. Jeg vil Du ikke mangler panden over bolden eller hækken. Jeg vil ikke mere. Jeg vil ikke mere, det gør så sindssygt. Jeg vil ikke mere. Post, du fik panden ikke bare ud, og der mangler 2 ting. Hvad er panden? Kasper, der mangler 2 ting. Jeg er næsten lidt immun over for det. Jamen, så tager panden. Tag nu panden! Au, det er det godt. Sparker min bollerne. Tag det. Hallo, post. Kom nu. Jeg kan ikke mere. Jo, Nej, det går selv. Simon! Hold da. Nej, det er altså Hvor er panden? Vi skal have panden med. Panden og panden eller panden. Panden. Fint. Kom over, lys. I fucking idiot. Kom over, post. Hvorfor? Hvorfor ligger du helt som en doktorstil i dit svin? Så det her. Prøv lige at holde med fanden her. Nu slapper mig. Slap af! Post, du lever. Du læser det. Okay, hvad er lige med den pande måske? Undskyld mig, men du ligger det. Jeg vil ikke Læg stille. Jeg begynder at græde. Nu ligger du stille med Hold! Jeg er ikke græd. Det er panden. Hvad nu? Stille. Sig mig, hvad der gør. Nej. Okay, det gør ikke over på nærmere. Det gør ikke over på nærmere, det gør så ondt. Panden. Som jeg stille. Panden, det er det sidste. Panden, det er lovet. Nej, jeg kan ikke. Ja, men du mangler 2 ting, du har selv det samme. Jeg kan Ellers må han bare klasse den på dig. Jeg kan ikke mere. Hvad skider du ikke med? Au, nej. Jo. Tak for det. Det er sjovt.